Hvad så alle sammen? Velkommen til Kraus FIFA, velkommen til episode 4 af min Part 2 Road to Glory serie, som altså hedder Part 2's Path to Power. Som I kan se, vi fik altså styr på det her med, vel, det vil jeg åbenbart have sat ind to gange på hold, så yes. Det er der i hvert fald styr på nu, og hele holdet er faktisk bare non-rares hold, så det ser jo perfekt ud. Vi skal sådan set bare fortsætte stilen, så yes, lad os komme ind i første kamp. Yes, her ser vi så hans hold. Det er faktisk igen, endnu en gang faktisk et hold med fuld kemi, og her har vi igen norsk ligahold faktisk, ligesom i sidste episode, så yes. Let's get to it. Fuck. Jeg hader, når det der sker, fordi jeg går bare ind og prøver at presse ham i stedet for så, ja. Så flækker han ham. Ja, det er lidt det der. Sådan der. Ja, så. Oi. Oi, Pato. Dommer. Tak skal du da fucking have. Hør da på tide. Pato. Oi. Oh. What the. Så er det Pato, der er dybt den. Pato! Come on, Pato! Oh my god. Come on, Tavas. Hvem har vi der? Hvem har vi der? Ja tak, man. Hvem var det? Pato. Fucking vigtigt, man. Det er godt spillet. Ligger den af. Tavas! Oi. At han prøver at sweat den, mand. Og den ender i dit. Okay. Stille og roligt resultat selvfølgelig. Fint nok, Pato får scoret. Yes, her ser vi altså vores nye opgradering til holdet. Det er altså Martinho. Der er sikkert nogen, der ikke kan huske om. Han var faktisk venstreback i FIFA 14. Jeg brugte ham faktisk i en af mine serier dengang. Så yes, nu er han altså venstre ving. Så ja, lad os se, hvad han kan byde med, eller komme og byde på. Hvad siger man egentlig? Lad os se, hvad han kan gøre for holdet. Yes, jeg ser, at hans hold, det er faktisk nok det bedste hold, vi har mødt indtil videre, sådan altså spillermæssigt selvfølgelig. Man har lidt kemi, men faktisk det eneste kemien faktisk mangler, det er Danny. Og hvor fanden har han ikke Jack Jelka på venstre centerback, så har han fået bedre kemi. Nå, fuck det. None of my business. Let's go. Let's go. Okay, nej. Er det Pato, der er i løber? Afsted, Pato. Afsted, Pato. Løb hurtigere. Vi har valgt, det vil jeg helt fri. Marquinhos helt fri der. Skyd! Nej! Martinho. Nyindklippet. Hvad kan han gøre? Og han kan gøre det der. Han kan... Vi har lag. Han kan fortsætte. Oh shit! Jeg skyder bare! Åh, hvor er det fucking til grin, der er lag, når det er... Oi. Oi. Sabes! Ja, endelig, men jeg skal også lige til at sige... Hold nu kæft, man. Der går for meget fart på det, tror jeg. Oi! Hvad har vi der? Hvorfor spiller jeg den? Nej, hvorfor spiller jeg den? Nej, forkert knap. Nej. Hvorfor holder jeg L1 inde? Oh my god. Det er min egen skyld, at han går ned og scorer nu. Det er i hvert fald min egen skyld, jeg ikke er foran nu. Hold kæft, mand. Hvad prøver jeg overhovedet på? Det ved jeg ikke. Sådan der. Savas.
En vej. En vej, Savas. En vej. Dammit. Oj. Oj. Nej, ikke lige nu. Det var rigtigt. Altså. Kan jeg huske, at jeg nogle gange har sagt med, at jeg ikke, der ikke sker noget hele kampen igennem, og lige pludselig, i det jeg begynder at, det der sker et eller andet, så kom mine forældre ind. Så ja, min far gik lige ind, og det var det, jeg sagde. Det var derfor, jeg sagde noget til ham lige der. Men ja, 1-0 til os. Super. Hold kæft, hvor er det egentlig typisk. Lige det øjeblik, jeg scorer, så går han ind. Men det var derfor, jeg sagde ikke lige nu. Lige før, så ved I det. Så yes. The lag is fucking real, man. The lag is absolute real. The lag is real. Fix this fucking internet, please. Oh my! Er det der en joke? No way! No way, så redder han den inde på stregen, så jeg ikke lukker en mål ind. Oh my god. Oh my god. Tak siger jeg bare, men hold kæft, hvor er det også lærligt. Altså, at han får chancen i første omgang. Hvad fanden laver min målmand? Og så er der også det her lag her, det kan man jo slet ikke. Det her, det er jo umuligt at spille med. Det her, det er jo sindssygt. Ja, jeg spammer bare. So much for that. Holy shit, man. Ja, tak. Tak skal du have. Tak skal du have. For satan, man. Det her var ikke til at spille med. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Hold da kæft. Well. 1-0 til os. Og vi er mestrene. Vigtigt. Så yes, lidt coins in the bank, men faktisk ingen opgraderinger, så vi skal sådan set bare direkte ind i næste kamp. Og her har vi så, dammit, det bedste hold vi har mødt indtil videre. Lort. What the? Oh my god. Come on, Pato. Nej, okay. Og så skifter den spiller. Ja. Og så skifter den spiller. Mhm. Så har jeg gået ned i en skidensaklig mand forkert. Yes. At han prøver at sweat den. Oh my god. Endnu. Ej, det var sådan et godt indlæg, og så er der bare ikke nogen, der står og klar til at tage imod den, mand. Hvor er det dumt. What? Okay. Oh shit, han blev lige ramt af E8 så fucking hårdt. Oh my god, han blev disconnected. Mistede for de ESR'erne. Au, siger jeg bare. Men ja. Jeg tror bare, det var det for den episode her, så yes. Ikke en så fed episode igen. Fik faktisk kun en op, og den blev faktisk rigtig skidt. Men sådan er det jo, når vi kommer højere divisioner. Begynder at møde lidt bedre hold. Så kan Pato bare ikke så meget med på egen hånd, desværre. Så, men yes. Det var det for den her episode her. Så tusind tak, fordi I så med alle sammen. Husk at like videoen, hvis du nød den. Subscribe, hvis du vil se mere. Og vi ses.